Hvor en grim. In those days men shall seek death and shall not find. Ja. Så er den. Så træt. Fuck den. Gem. Hvad så, Shaban? Hej. Hvordan går det? Det går fint. Ja. Har jeg sagt, du gerne må have en veninde med hjem? Det skal du da ikke bestemme. Se, når mor ikke er hjemme, så er det mig, der bestemmer. Okay? Tror du ikke, så vil du gemme under sofaen? Og de kan bare gå på det værelse. Hurtigere. Shit. Busted. Yes. Nej. Ikke det der billede. Det skal ikke ind på Facebook. Jeg vil, folk skal ikke vide, hvem jeg er. Står der tjener på min pande? Hvor er han irriterende. Så der må du forstå her. Hvis du ikke laver en sandwich til mig lige nu, ikke, så smider din veninde også. Champ, skrid. Vi bliver her. Hun var så god på mit værelse. Gå! Sat på plads. Så er du glad så. Skal vi så der bestemmer? Giv mig en telefon. Giv mig nu. Slap mig af. Søster tror hun er noget, så... Det er ikke svært, du er, Jim. Din søster, hun gør, hvad hun vil, Hallo? Hallo, mor? Shaban er totalt respektløs. Hun er sammen med hendes veninde. De drikker. Hun har 5 drenge i værelset. Det værste er ikke. De står og ryger. Jeg ved da, hun spiller bare dummer det hele. Ja, de ryger også joints og det hele. Champ, giv mig den. Ja, godt til. Mor, er det rigtigt, ikke må Sarah her hjem? Nej, Champ har... Værsgo. Hallo? Det var så sjovt i går. Ej, prøv at se hendes næse. Så hun lavede en operation. Har de sgu da alle sammen? Ej, er det ikke ham, vi så til der? Jeg får totalt slager fra på grund af dig. Ordentlig slager. Den sad. Men... Ej. Hvad laver du, skat? Giv mig den, Jem. Hvad så? Jem. Men, har hun kæreste? Nej. Er du sikker? Nej. Jem, det er ikke sjovt. Nej. Har hun kæreste? Nej. Jem. Er du sikker? Det ved jeg ikke. Hvad hedder hendes kæreste? Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. For lyver du? Det gør jeg ikke. Hvad er det, I laver? Giv mig den. Vent. Jem. Hvor mange kærester har du? Vent. Hvor mange kærester har du? Jem, det er ikke sjovt. Giv mig den. Hvor mange kærester har du? Det er mine veninder. Bare fordi du ikke kan score. Det jeg kan sgu. Skal du hen? Kom til. Michael. Næste er. Han hedder Michael. Oppo! Hey! Fjern dig!